Når jeg skal tilmelde mig en mailliste, så går jeg ind på studmedvet.dk og klikker på maillister. Så ser du her en liste over alle de forskellige maillister, du kan tilmelde dig. Vi har blandt andet familiedyr, hippologisk osv. Nu vil jeg gerne tilmelde mig den liste, der hedder Repræsentantskabet Veterinærer RSV. Og jeg læser teksten her, hvordan jeg skal gøre. Der står, tilmeld listen. Send en e-mail fra den mailadresse, du ønsker at tilmelde til rsv-join@studmedvet.dk. Jeg kopierer nu dette over i en e-mail, og så indsætter jeg det, og så skal jeg bare huske at erstatte her med et snabelag. Og det er det eneste, jeg skal gøre. Så klikker jeg send. Nu ser jeg så, at jeg har fået en mail tilbage, og den åbner jeg så. Her så står der så en masse ting, men det egentlig er, det er, at man skal klikke på dette link, for at bekræfte sin tilmelding til maillisten. Så står der lidt her, bla bla bla, det er egentlig ikke så vigtigt, der klikker man bare, tilmeld mig listen. Man kan selvfølgelig lige sikre sig, at ens navn er rigtigt, men det har egentlig ikke nogen betydning. Nu skal jeg så sikre mig, at jeg har modtaget en bekræftelsesmail, og jeg går ind i min mail, og jeg ser her, at jeg har fået en, der hedder velkommen til maillisten RSV. Og der står så her, at jeg kan sende beskeder ud nu ved at sende til denne liste, og jeg kan også afmelde mig listen, hvis jeg bliver træt af at modtage mails fra dem. Det er vigtigt lige at sige, at når du sender en mail til denne adresse, så sender den altså en mail til alle de personer, der er på hele listen. Så du skal lige tænke over, hvad du sender ud. Og så er det sådan, at hvis man sender en vedhæftet fil, så skal administrator godkende det. Så der kan godt lige gå en dags tid, før den så bliver sendt ud.